Rejsegilde, det er jo håndværkernes fest. Og oprindeligt laver man rejsegilde for at skræmme de onde ånder væk. Men i dag er det jo et gilde, en fest, for at man i fællesskab har rejst et hus. Et gilde, man har også høstgilde, hvor man sammen fejrer noget og har lavet noget. Og her fejrer man, at man har rejst spærrene og sat påbegyndt taget. Det er en sønderjysk tradition, at der er en vimpel op. Og det er sådan, at der er sat en mønt på. Det har I nok bemærket, også ministeren. Og heldigvis for det. Fordi hvis det ikke var en mønt på, så havde vimplen peget nedad, fordi så var håndværkeren sur over at ikke have fået mønten. Det her det er jo, som Hans Christian siger, en stor dag for det her byggeri. Vi gik rundt heroppe et par timer i går eftermiddag, så kunne sådan nu forholde os til, hvordan huset bliver, og rummene er indrettet og det hele. De er ikke indrettet, men de er i hvert fald bygget. Og jeg blev bedt om at tage stilling til, hvor fladskærmen skulle hænge, så det er rigtigt, vi er nødt til at begynde at indrette huset. Det er på en måde meget sjovt at prøve egentlig, når vi ikke sådan er kendt personer som sådan pludselig er kommet i centrum. Vi var her i går søndag eftermiddag. Folk kører jo forbi og holder og kigger, og der er stor opmærksomhed omkring det. Det synes jeg egentlig er meget sjovt. Man kan jo sige, at det, som vi oplever her i dag, det er jo på mange måder lidt et eventyr. Det er jo, synes jeg, rigtig dejligt at se, at dansk miljø- og energiteknologi i en helt almindelig praktisk hverdag nu kommer til at skabe et hus for en helt fornuftig, dejlig dansk familie, som nu består af far og mor og så snart 3 børn. Det viser jo, at det er lige præcis noget, som også kan lade sig gøre. Det er ikke kun noget, vi taler om i forbindelse med store, vigtige møder i verden eller i København. Det her det er noget, der lader sig gøre også på en byggegrund her i Sønderborg. Med de store åbne vinduespartier mod syd, hvor vi får masser af lys og varme ind, og så lidt mere lukket på bagsiden, som er den passive side af huset. Og det her store rum, vi står i, som er både køkken og alrum og stue, det er jo der familien skal trives, og det er et fantastisk rum, synes jeg. Cibzero Plus bliver simpelthen Danmarks første hus, der producerer mere energi, end det forbruger. Huset er designet til at have et positivt energiregnskab på årsbasis, og det mest bemærkelsesværdige er, at det kan lade sig gøre med kendt teknologi. Det er altså ikke en fremtidsvision. Som formand for Projekt Zero er jeg stolt af, at vi her i Sønderborg-området på så overbevisende måde kan føre bevis for vores ambitioner. Godt nok er vi gode mennesker, alle sammen. Men vi vil jo også godt tjene penge. Og det er et vigtigt element i det her. At sikre bæredygtighed for vores børn og børnebørn, men også bæredygtighed for vores velfærd. Her i dag er jeg især stolt af, at virksomheder, det offentlige og vores uddannelsesinstitutioner igen går sammen i en dynamisk trekant og samarbejder om projekter. Og det er det, der skaber synergi, får tingene til at lykkes. Så alle I, der er med i omkring det her, stor tak for det. Hvem havde blot for få år siden forestillet sig, at vi bare ved at bo kunne producere mere energi? Dengang lød det som ren science fiction. I dag er det en realitet. Tillykke med det.